Hej, Saf. Hvem er I? Nu skal vi lige have nogle hæk. Gunblok. Der er jo kun én. Eller hvad så? Nå, jeg må ikke dø. Kun nu har jeg. Spis nogle mennesker. Nej, jeg skal spille Gunblok. Dø! Ja, og jeg har min ven Christian. Som jeg ikke kan huske, at jeg har. Det skulle da svært. Nej, du må ej. Mig der gamer her. Yay. Get away, man! Du skal kaste på mig. Jeg ser. Fucking bitch! Næste runde. Stemmen er jo så lidt nemme. Men det er mindre så skægt. Se, så lærte vi lige noget. Jeg må være elev. Du er stadig. Okay. Så stadigvæk. Okay, nu skal vi komme til noget hack. Fordi hvis jeg går længere ned af her, så kan I se, der står, at der er faktisk Gunblok cheats og hacks her. Og her er tingene så. Nok om det. Jeg siger nok om det. Nok om det. Undskyld med alle de der lyde. Men det er fordi, at min ven han sidder og spiller et hejspil. Han skal æde mennesker. Ja, okay. Vi spiller det. Nu vil jeg bruge en af de der koder. Jeg spiller det fordi nej. Skyd mig! Hey, jeg fandt en kiste. Skyd mig! Au! Prøv at se. Jeg er meget bedre end dem. Jeg tager ved med, at jeg er meget bedre end dem. Prøv at se. Er det gamebird? Nej. Nej. Jeg ramte den. Har jeg sådan her godt. Og det siger også her noget cheats om. Og en menneske. Undskyld lige nu. Men den her video, den kommer til at tage særlig lang tid. Jeg får godt en måltid derhjemme. Jeg havde en brand. Vi slukker alt brand. Nej. Laver alt brand. In your face. Et skud. Hvorfor lige så? Det er jeg ikke. Nå, det er fordi, du er så langt under vandet. Okay. Så var der en ven. Shit. Han tog ikke engang et skud i hovedet. To skud. Et skud. Det er i hovedet. Nej! Nej! Verdens grimmeste hej. Det ligner dig. Noget for det eneste video. Det er en kaste knive i hovedet. God død. Det var lige dig, jeg spiste. Not so fast. You are caught cheating and got it. Nej, jeg har lige spist dig. Okay. Good. Nå.
Guld. Hedder det guld? Det ved jeg ikke. Det skal bare hedde. Nå. Kom her, så. Jeg dræbte ham, så dræbte han mig. Jo, men det var en kæde, men lige meget. Vi ses.